så går I ind på fronter, og når I er kommet ind på fronter, så går I ind på rum. Altså, jeg kan ikke komme på fronter igen. Heller ikke mig. Heller ikke. Det er da underligt. Jeg kan jo sagtens komme ind på fronter. Nå, Svend? Jamen, jeg tænker lidt, at vi laver et rum inde på Facebook. Facebook? Ja. Så kan vi lægge vores skemaer og vores lektier ind der. Så kan alle bare lige gå ind og kigge, fordi alle alligevel er på Facebook. Jo. Det var smart. Det synes jeg er en god idé. Jeg tænker også, det er en rigtig god idé. Ja, altså jeg vil gerne tage den med til bestyrelsen og fortælle jeres gode idé. Men lige nu, så skal jeg altså lige finde Jan Hollo, hvis I alle sammen ikke kan komme ind på fronter. Kommer lige om lidt. Så det er bedst. Jeg troede fandme aldrig, jeg ville gå, mand. Heller ikke mig.